Så er den begyndt igen. YouTube er nødt til at stoppe videoen med at lægge dem oven i hinanden, de der to videoer. Så hver gang jeg stopper den, så ved I, at jeg vil lægge dem oven i hinanden. Men så sidst, så der... Jeg var ellers noget. Svampe. Der er vist nogen, der har været her. Men jeg tror, det er owneren. Altså ejeren. For der er svampe overalt. Det er sådan nogen, der suger alt vandet. Er den her verden ikke uendelig? Jo, jeg tror faktisk, der er det inde. Ja. Jeg tror faktisk, at jeg har fundet den. Nu står fisker. Nej, det er på grund af, at du har den gamle udgave. Prøv lige at lukke ud af det. Skal vi sige farvel til YouTube? Jamen det er bare det, så kommer det også til at tage rigtig lang tid at lægge video nu. Du er altså stadig her. Sådan der. Skal vi ikke stoppe videoen? Jo, og nu fisker jeg med. Okay. Men så...